Hej alle sammen, Axel her. Og Ras. Ja! Ja, og vi spiller stadig Battlefield Co-op på normal difficulty. Shit. Og det her spil, det er fantastisk spil. Vil jeg sige, jeg kan rigtig godt lide Battlefield. Ja, jeg kan også godt lide Battlefield. Det er bare synd, at det alle sammen skal lide Morten Rolfer så meget efter hånden. Sådan er det jo. Ja, skal vi det er den stealth mission i starten. Oh shit. Jeg står lige og snakker. Nå. Hvis du at man kan på PlayStation kan man få en achievement i den her mission. Okay, hvordan? Vi skal bare lade være med at blive opdaget indtil. Se, der er ham der og ham der, ikke? Ja, der er ham den anden der. Jeg tager ham der sidder ned. Okay, jeg tager ham den anden. 1, 2, 3. Husk der også er. Det må de fandme tage sig sammen. Ja, hvad hedder det? Kamera. Ja, lige præcis, der er kamera. Der er så to gutter her også. Gør der? Bare vent på, jeg kommer her. Man kan desværre ikke tage dem i knæ. Ja, okay, jeg tager ham, der står to ved. Jeps, 1, 2, 3. Det er bedre, hvis vi gør det på nu. Fordi så er vi begge, jeg er altid sådan. Mine hand. Jeg plejer altså bare at sige 3, og så. Ja. Kadoosh! Tænk lige, om der er flere kameraer. Det er der ikke. Så jeg er ikke sikker. Det vil bare blive lidt mærkeligt. Okay, jeg ved, der er kameraer herinde. Det er slet ikke, fordi det larmer, vel? Ej, kadoosh! Og det er der kameraer. Det er nu, man. What? Oh my god! George! Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. You have to die now! Oh, jeg skulle bare i nakken, sorry. Lad lige også mig nakke nogen, man. Nej, ja, okay, værsgo. Jeg lader lige, oh. Oh my fucking god! Jeg har fundet ham. Don't shoot, I'm in the fucked. No! Get out of here! Hell yeah! Oh, okay. Say welcome to the Sega! Hvad lige han siger, han hører det, og vi dormer. Vi løber bare fra ham. Fuck det blad der. Okay. You know why the jeeps go brum brum? Ej, vi skal ikke. It's because I bang him. Au. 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 You two on point, clear the road. Er der ikke våben eller? I virkeligheden vil man jo sende to gutter afsted, når man lige er blevet angrebet. Men ja, det snakker vi om en anden dag. Åh, Dragon All! Og jeg har en Så kører det. Jeg har sådan en her, en fald, eller hvad det hedder, G3. Ja. Oh! Så ved du. Jeg kan ikke se den. Jamen jeg har lige skudt dem, der var oppe på taget i hvert fald. Nej, der var en til. Ja, okay, jeg har ikke lige, hvad jeg laver. Men jeg stormer frem. Der. Ja, de er ude på højre, pas på. Jeg fik den ene. Yep. Oh my, der er fucking mange håndgranater. Så du lige det? Ja, kom. Jeg kan godt høre, at der var 4 eller noget der. Det er lidt mærkeligt. Ja, det var bare sådan noget umaksel. Jeg stormer herover. Yep. Klarer du dig? Jeps, ja. Løb. Ah, selvfølgelig er der en oppe på det fucking tag der. Er du død? Nej. Han rammer mig bare lige et par gange, det lille svin. Gå hjem og skru din turban ordentligt på, man! Okay, dum idé. Sådan her. Okay, granat igen. Det står også lige over til højre på hjørnet, man. Jeg fandt der også en deroppe, kan jeg se. Der skal jeg noget ammo. Jeg kommer over til dig. Ui, giv mig noget ammo for helvede. Jeg lader lige min G3 her. Den gider jeg ikke have.
Og hvad? Ja, vi kan. Ja. Det er også godt at hellere have det her fucking kæmpe våben. Åh, der er sandt sikker her. Ja, den tager jeg altså. Kan godt lide, vi bare sådan noget til dag. Ah, vi skal have det her våben. Nej, vi skal have det her våben. Altså, man skal jo slå ihjel med kvalitet. Sådan, ja. Åh, jeg var på jeepen! Jo, vent for mig! Kan man blive kørt over egentlig? Nej, det kan du ikke. Nå. Du kan bare stå og bok for hårdt foran. Lad os se. Okay, jeg må ellers lige. Det røg lige overhovedet på mig. Spændende. Kan jeg ikke komme ind og tage den her 50 kal? Yeah. Okay, fuck, granat. Hvorfor er det, du bare får kastet håndgranater efter dig 24-7? Jamen før var det altså 4, du. Det er mærkeligt. Yes! Down to Sega! Kan lade være med at bygge sådan en våben, hvis I ikke kan lide, jeg bruger det imod jer. Nej, det er endda russer, og så skulle jeg ikke have sagt, at du skulle deres turbaner ordentligt på. Er det russer det her? Jeg troede, det var. Ja, de har russiske dragter på i hvert fald. Fucking, jeg blev nakket af en RPG. Gjorde du det? Ah, fuck, jeg har også lige været ryddet ned. Jeg kommer. Hold du til dækning? Ja nok. Jeg skyder bare op mod det der hus. Det er op, fuck. Åh, ubehageligt. Fuck, der er mange, mand. Jeps, gå mok. Ja, vi går mok. Fuck, mit våben skal lades. Jeg er nede. Det er løgn, det her, Axel. Ej, det er ej. Okay, du holder. Ej, prøv jeg tager lige lidt. Nej, det gjorde du. Godt nok. Can't wait forever. Jeg har lige gjort det to gange. Help me. Ikke igen, mand. Rejse ned igen. Ej, det er ikke. Fuck, jeg har lige været. Yeah. Jeg vil have den. Hey. 50 back up, I'm ready to go. Let's do this. Der er sådan nogle fede animationer i her. Ja, ja, det er nice nok. Du har USA's flag på maven, som går bladet. Hej. Ja. Fedt. Så lige, så I alle sammen ved det, den her, det er en 50 kaliber Browning. Jeg kan godt sige dig, den, den slagter. Det er bladet. Ramme med den i hvert fald. Ja, hvis man kan finde ud af rammen. Men selvfølgelig, hvis du i virkeligheden, hvis du rammer en person. Ikke? I virkeligheden, hvis du rammer nogen med sådan en her, så er det døde. Ja, du skærer i hvert fald arm og ben af, hvis du rammer det. Det er lidt dårligt til at ramme vores fjender. Ja, det vil jeg da godt have lige at lov til at og blive. Og jeg er også mega dårlig til at ramme. Ja, jeg er slagtet. Jeg skød bare ind i vægget og sådan noget. Jeg løber okay. Ind og jeg løber ind til den der vej. Nej, du bliver du siddende, fordi du er længes fremme. Ja, okay, det ringer jeg. Ellers skal jeg kunne ikke give en skid coming fra herindefra, hvis jeg lige vender rundt en gang og kigger. Det ringer. down, okay. Nål. Oh, plenty for no more than one. I want three, cause it looks nice. Nå, hvad er for mig så med det? Oh, ja tak. Da. Okay, er der flyt? Der er der vist ikke. Der er en RPG'et op. Jeg kan slet ikke hånden lidt op så. Jeg prøver bare at holde dem hen her, det går ikke så godt. Jeg kommer! Der er du der. Jeps. Jeg er inde. Shoot him! Sådan det er. Det er bare dalalalalalala. Det er bare nice der. Okay. Roger, we are working a solution now. Stand by. Ja,
er det egentlig, vi laver egentlig? Hvorfor kører vi rundt herinde? Det er mega dumt. Fordi vi skal extracte vores kontakt, og det er så ham der, hablahablan, vi er med i bilen her. Okay. De skyder med et eller andet. Oh my god, hvad sker der derovre? Ja, der er bare en masse russere, lad os sige det sådan. Okay. Let's get out of here. Gem dig herovre. Hvad har vi der? Sniper, lækkert. Haps. Jeg kom ind herovre. Så blev der helt stille lige en sekund. Det var lidt, lidt uhyggeligt. Hele den bygning der lige frem for os er bare lop, mand. Hvad sker der for det her? Prøv at se, har du set? Er det ikke Battlefield Bad Company, det kommer fra, det der sker der i TV'et? Prøv at se TV'et. Jo, det er sgu da Battlefield Bad Company. Det er med koster. Ja, ja. Åh, oh. Ej, fuck, jeg blev beskrækket. Jeg lader lige. Oh my fucking god! Oh shit, hvad sker der, mand? Det er ikke standard, det er ikke. Nu er de glad. Fuck, hvor var det vildt. De vil stå alle de en russiske herre bare inde ved siden af os. Selv dumt, mand. Jamen, de gjorde det. De skød jo ikke engang eller noget, som de løb bare inde på os. Jeg tror, der skete en lille dejlig EA-bug der. Ja, de var. We're taking a lot of fire. Tag det roligt, ikke? Status on that exfil, over. Yep. Jeg mangler kun én i det fucking hus, sådan der. Oh my. Ej, jeg er røgnet ud. Hvad kom foregår der? Det har jeg aldrig prøvet før, det her. Hvorfor gør du det? Hjælp mig! Og min lyd fucking totalt op, det er det. Okay. Okay, Rolls. Jeg har sikker, hvad vi gør. Jeg skyder bare op der. Jeg kan bare ikke se nogen lige nu. Mit våben er bare godt på lang afstand. Skønt. Håndgranat. Hvad gør det? Sådan der. Åh, der kommer mange der. Hvorhenne? Ej, men jeg har sgu den. De stillede sig heldigvis op på række, så jeg pissede bare skuddet lige gennem dem alle sammen. Hallo, boys! Hvad er vores objekt? Jeg tror, at vi skal holde ham der gruppen der i live. Okay, lad os slippe tilbage så. Og være på en sikker side. Yep. Jeg skyder bare lige de der gutter. Oh my god, de kan ikke lide mig lige nu. Nå, det er dig, de skyder efter. Jeg tænker også bare, hvad fanden er de, vi har på kornet? Okay, nu har de mig på kornet. Ja, hvad hedder det? Nu kommer der nogle helikopter. Jeg tror det er vores. Ja, det er Little Birds. Og ja. Into helikopteren! Get into the chopper again! Indtil videre, så har vi bare haft alt muligt med chopper at gøre. Into chopper! Ja! Ja, de gutter der var bare tænke, okay, dem fucker man bare ikke med, okay. Jaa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 a
Hallo. Tusind tak til alle, der så med. Jeg håber, I har modret jer lige så meget, som vi har. Husk at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Og så ses vi næste gang.